6. del af modul 1 og sidste del, der hedder lovgivning. Og der er faktisk 2 hovedemner i det her lille del, og det handler om copyright. Det er noget med adgang til software, brugen af det, og så er det noget om databeskyttelse, altså hvordan oplysninger om personer, hvad må der registreres, og hvordan skal man forholde sig til det. Men først noget om copyright. Det er sådan, at når du køber et program, en licens til et program, så må du ikke låne det videre til naboerne og vennerne, og så de også kan installere programmet. Når du køber en licens, er det normalt sådan, at du må installere det på din egen PC, og du må have en sikkerhedskopi af den. Der kan være variationer over det. Det kommer ind på, hvilken licensaftale der er. Her er jeg gået ind i min Office-pakke og trykket på hjælp herovre i venstre siden. Og derinde der finder jeg faktisk oplysningerne om min licensaftale. Der er nogle forskellige indgange, jeg kan kigge på. Der står noget her om oplysningerne om copyright, hvor der kan læse lidt om, hvad det er, jeg må, og hvem der ejer det her, hvad jeg har ret til her. Om brugen af softwaren, og det er sådan en meget lang juridisk omgang. Men her kan du i hvert fald gå ind og se, og man kan også se sit produkt-ID, altså den nøgle, man normalt skal indtaste, når man installerer programmet, som står på pakken, eller du får oplyst per e-mail, når du køber licens. Det er ikke alle programmer, man skal betale for, og der er copyright på. Nogle er åbne, der er open source, for eksempel Open Office her. Det er ikke engang bare sådan, at man må downloade programmet gratis, men man må også hente selve programkoden, altså selve programmeringen bag. Den er også åben. Så det er open source programmer. Det er sådan der findes en hel del sådan nogle programmer, som udvikles ved, at folk de selv tilføjer programdele til sådan nogle open source koder. Det er jo vældig rart at få hele historien med, kan man sige, om hvordan programmet er opbygget. Så er der endelig sådan noget som shareware. Det er programmer, hvor man kan få en prøveversion. Jeg er inde på Adobes hjemmeside og trykker ind under downloads. Det kan man på mange af de her software-leverandører. Og så er der sådan en prøvversion af alle mulige programmer. Og det er typisk 30 dage, hvor man gratis kan afprøve, om det er et program, jeg vil købe. Og nogle gange, eller de fleste gange, skal man så oplyse en hel masse om sig selv. De gerne vil have lidt snor i en, så de kan kontakte en. Her i jeg vil gerne sige, det godt være, jeg vil prøve et af programmerne. Men jeg kan også prøve nogle af dem, der er freeware, altså helt gratis, og jeg aldrig nogensinde skal købe det. Det er for eksempel Adobe Reader, som alle kan hente gratis, og som man aldrig skal betale for. Jeg skal lige huske, at jeg ikke får noget mere med. Der er nogle gange, man kommer til at få nogle flere programmer med, end man ønskede. Så kan jeg altså downloade programmet og anvende det. Men der er altså forskellige typer af beskyttelse af programmer. Der er nogen, hvor det er programmer, der er, selvfølgelig har de copyright, man må ikke kopiere programmet frit. Der er nogen, hvor der er en licensaftale på, som man skal betale for, og der er nogle regler, man skal overholde. For eksempel med mange af de store leverandører af standardsystemer, jamen så køber man en licens, og der er en slutbrugeraftale om, hvad man må, og hvor mange maskiner man må installere på osv. Og det kan også være firmaer, der køber en aftale på 100 licenser osv. Så kan det være, at der må bruges 100 må være aktive ad gangen, men der kan godt være 200 brugere af det. Sådan kan der være variationer på slutbrugerlicenser. Til de programmer, hvor man køber en licens, jamen der får man en produktnøgle, et ID, som man skal indtaste for at aktivere programmet. Det kan også være, at man senere skal aktivere det igen via internettet for at konfirmere, at man har programmet i gang. Vi har en persondatalov, som skal beskytte os som borgere på, at data om os ikke bare frit flyder rundt mellem forskellige institutioner og virksomheder. Og til at holde øje med det, der har vi et datatilsyn. Og det er det, vi skal lige kigge lidt på, hvad det er, der står i det. Det er sådan, at hovedformålet med det her at have sådan en persondatalov, det er at beskytte privatlivets fred. Det vil sige, at vi skal ikke have sådan, at personlige data bare frit flyder rundt i samfundet, og alle kan dele oplysninger om en med andre. Så der er sådan en masse jura i det her, men det handler om, at vi skal føle os beskyttet, eller vi skal være beskyttet som borgere. Jeg går ind på Datatilsynets hjemmeside for at se lidt mere om, hvad det er. Og herinde, der kan jeg først lige se lidt, hvem er Datatilsynet overhovedet, hvordan er organisationen opbygget, hvad er deres rolle, og de forskellige opgaver, de har løst, hvor folk har henvendt sig, og jeg kan finde noget om persondataloven. Det er simpelthen en fremstilling af persondataloven, den er lang,
og med alle mulige ting. Hvad er persondata, og hvordan skal de opbevares data, hvis man har registre i virksomheder, noget om følsomme personoplysninger, noget om helbred og politik osv. Hvad må man registrere, og hvad må man ikke registrere? For eksempel sådan nogle personfølsomme oplysninger skal der være helt særlige tilladelser til, at man må registrere. Men grundlæggende vil jeg sige, at så det at have ansvar for data, ja, der er med virksomheder og med registre, der kan være en dataansvarlig, som står for det, men tag som udgangspunkt, at du har ansvar for dine egne data og hvad du gør af dem. At du ikke mailer kartoteker med folk rundt, mailer personlige oplysninger om folk rundt i dit netværk. Det var så den sidste del af modul 1, altså den 6. del om lovgivning.